De har håbet. Jeg tror, at vi starter med over 1 år nu. Og de har talentet. Jo, det er min fattende tiltag! 6 børn og deres forventningsfulde familier sat sig alt. De vil være nummer 1. Selvfølgelig kører vi efter, at vi er nummer 1. Og det kræver konstant træning, tårer og tisk. Jeg er på spørgsmål, at det bliver man jo ikke bare. I aften i tro, håb og talent. Præst dig selv. Godt, Frederik. Solen er netop stået op i Skovlunde. Hjemme på børneværelset er 9-årig Frederik allerede i gang med dagens første taekwondo-træning. Sådan. Sørg for, at du sætter hurtigt af. Eksplosivt hurtigt af. Frederiks mor Susanne bruger over 30 timer om ugen på sønnens sport. Og det er også hende, der hver morgen får Frederik sparket i gang med dagens hårde program. Og lidt mere hurtigt og lidt mere eksplosivt. Det kan du sagtens. Sådan. God hårdhed. Det er jo ikke bare sådan, at man altid springer ud af sengen og vil træne. Så jeg ved da også, at der er nogle dage, hvor man har brug for et kærligt skub bagi. Og der mener jeg også, at det er min pligt at hjælpe ham med det, fordi at vi har været med til at starte hele det her scenario op. Og så har vi også en pligt til at hjælpe. Sidste. Meget fint. Sådan. Frederik kæmpede sig til sit første taekwondo-bælte i en alder af 5 år. Han er som det eneste barn i verden allerede optaget i taekwondoens Hall of Fame. Ingen har endnu besejret den lille fighter, der kun samler på guldmedaljer. 79 af slagsen er det blevet til indtil videre, og det er ikke noget, den allerede verdensberømte atlet er kommet sovende til. Så Frederik er rigtig god nu, og det er der ingen tvivl om, og hvad hedder det, fortsætter den udvikling med det samme tempo. Så bliver han også ustoppelig, så når han også sin mål. Så bliver han også stående øverst på skamlen til et OL. For disciplin, daglig træning og diætkost er opskriften på succes. Jeg tror, at det er de færreste danske børn, der når helt til tops. Det kræver en anden mentalitet. Det kræver, at man er meget fokuseret. For en tidlig alder. Mange år fra. Hvis vi bare stopper op og siger, okay, nu skal du bare blive ligesom gennemsnits danske børn, så stopper vi hans udvikling. Og for Frederik selv er målet klart. Jeg tror på, at jeg vinder OL 2 gange og VM 6 gange. Du er færdig? Yes. Før morgenmaden stiller 9-årig Frederik hver dag op på vægten. Det er altafgørende, at Frederik holder sig under de 27 kilo. Ja, 26, det er fint. For i morgen skal han kæmpe i Tyskland til et stort internationalt taekwondo-stævne i netop denne vægtklasse. Ja. Der er jo mange af de andre børn, de går i sauna. Og tager det karpet, og så savner, og så taber de sig på den måde. Jeg har en gang før faktisk skulle tabe sig 400 gram, hvor at det var med hue og handsker og hætte, og så ellers bare gang i sibetåret. Og så var det sidste 400 gram af på en halv time eller sådan noget. Jeg synes, det er fint nok at sulte mig nogle gange, men andre gange, så vil jeg helst gerne være fri. Ja, altså mig og Frederik, vi ligner hinanden rigtig meget. Vi er begge to sådan nogle kontrolfreaks, og tingene skal helst være på samme måde, og vi stoler nok allermest på os selv. Tager du din vest og sparkepude? Ja. Jeg er et vanemenneske, mor. Jeg kan for eksempel godt lide at træne hele tiden, spise og drikke det samme ting. Det er sådan, jeg er. I dag skal Frederik og hans mor Susanne på en 10 timers lang køretur til Tyskland. Vi er der nu. For Frederiks succes har også gjort, at det er stort set umuligt at finde kvalificeret modstand i Danmark. Det er et problem, at vi skal rejse så langt, og at vi har svært ved at finde modstand til Frederik i hans egen alder og vægtklasse. Det er et problem. Det er også ved at blive et økonomisk problem for os, fordi at vi skal længere og længere væk for at finde din modstand. Ni-årig Frederik og hans mor Susanne har samlet Frederiks træner Tommy op på vejen til Køln, hvor Frederik skal deltage i et stort taekwondo-stævne. Inden stævnet i morgen skal alle kæmperne vejes, og her er det altafgørende at komme til tiden. Når han det ikke, får han ikke lov at stille op. Så viser GPS'en, at vi skal dreje til højre. Og selvfølgelig ender det med, at vi ikke får drejet af. Og jeg kan godt se, at vi når ikke indvejningen, og det irriterer mig helt vildt. Men lige snart vi kommer frem, så er det altså hurtigt hen. Og hvis du skal tisse, inden du skal vare selv, så er det med det samme, og så løber vi ned. Ikke? Jamen lige nu der er jeg sådan rimelig stresset over, at jeg synes, vi kørte hjemmefra i god tid. Ikke? Hvad er det? Har du skubber for det? Afsted. Hurtigt.
der står så, vi har lidt travlt. Ja, det kan kun gå for langsomt. Så. Det er stævne, hvor det er, de har været benhård og sagt, ja, det var ærgerligt, men de får ikke lov at kæmpe. Jeg bliver helt vildt irriteret over, at vi kommer for sent, og jeg godt mærke, at nu begynder det næsten at være ligesom, hvis man skal ind til en kamp. Hvis vi ikke kører 11 timer herned, og så når vi det ikke, og han bliver diskvalificeret og ikke kan kæmpe i morgen, altså, så er det spild af vores tid. Nej, jeg ved det godt, vi kommer sent. Jeg panikker lidt, hvor jeg vil helst ikke blive diskvalificeret. Jeg håber selvfølgelig på noget goodwill fra arrangørernes side, men jeg har oplevet stævner, hvor at de har været benhård og sagt, ja, det var ærgerligt, men de får ikke lov at kæmpe. Jeg ser, at der er køer, jeg kan se, at Ukraine står en masse kæmper foran os, og det kommer til at tage tid. Så jeg tænker, yes, fint nok, rolig nu, der er ro på. Det lille afbræk ovenpå den stressende ankomst bliver dog kort, for Frederiks tilstedeværelse viser sig at give andre bekymringer. Jeg tror faktisk, de er inde for at tjekke, hvad vægt du går ind i, om du var inde i den vægtklasse eller den anden. Så kan de ændre det bagefter. Alle ved nu, at den berygtede dansker stiller op, og det kan betyde, at den lange tur til Tyskland har været forgæves. Jeg bliver rigtig ærgerlig, hvis der ikke kommer nogen i min vægtklasse. Må jeg godt finde på, hvis du går i 28, går han i 26, tror jeg. Normalt kommer man derned, ikke? Så står der for eksempel, at man har tre kampe, det gjorde der engang. Jeg havde tre kampe. Den første, han turde ikke. Så kommer vi til nummer to kamp. Han turde heller ikke. Finalen, der turde han heller ikke. Så får man at vide, at man har tre kampe, men ingen anden tør. Vægten er på plads. Nu gælder det om at holde lav profil og komme hjem på hotellet, inden flere potentielle modstandere får nys om Frederiks ankomst. Han virker ikke så begejstret. Nej, han er så forfærdelig begejstret. Ja, der er rykket et par stykker, der er rykket op i 30. Ja. Kæmper minus 28. Der er nogen, der er ikke. Der er chance for 3-2 kampe. 2-3 kampe. Ja. Det er lige før sengetid på hotellet i Køln. Og Frederik og hans mor Susanne er spændte på at se, om Frederiks ankomst har ændret på planen for kampen i morgen. Jeg bliver jo rigtig ærgerlig, hvis der ikke kommer nogen i min vægtklasse. Hun er i at... Så har vi rejst 8 timer ned i bil, så rejser vi 8 timer ned i bil, og så hvis der ikke så kommer nogen i morgen, så skal vi rejse 8 timer hjem igen for én ting. Men Frederik, ved du hvad, det er tænkt til. Det er, vi skal være faktisk i morgen. Okay. Intet er sikkert, før det endelige kampprogram er sat, så Frederik må vente på svar lidt endnu. Nå, så bliver det nu 80 minutter med det i morgen. Er det rigtigt? Er det det, du venter til mig i morgen? Ja, yeah, det er din fællesskab. Ja, må vi sige det. Ja, når Frederik siger sådan nogle ting som, at han godt vil vinde en guldmedalje til mig, fordi jeg er fødselsdagen, det er jo sådan nogle ting, hvor jeg tænker, ej, det her, det er også, de her rejser gør også et eller andet specielt ved os. Vi har specielt tæt bånd, og det, jeg får da sådan lige en klump i halsen og sådan næsten tår i øjnene, når han sidder og siger sådan, at han vil vinde det for min skyld. Det skal nok gå. Ja, det er jo. Det er svært med de der forskellige kasketter på, ikke? Der er kogskasketten, der er morkasketten, og jeg har nok tendens til at tage den der coach-kasket lidt mere på end mor-kasketten, når vi er afsted sådan lidt. Og jeg tror nogle gange, han sådan gerne vil have, at jeg er mere mor end coach. Ja? Vi ses, skal jeg. Ja, vi ses. Godnat. Det er blevet dagen, hvor Frederik forhåbentlig skal i kamp. Som sædvanligt starter Frederik dagen med intens træning, men denne gang er der andre ting at tænke på. Jeg vil godt lide at varme op alene, bror, når der kommer ikke sådan en rundkreds rundt om mig. Men Frederiks tilstedeværelse er rygtes, og de mange fans og opmærksomheden er svære at undgå. Når vi kommer ud til stævner, og folk de står en ring rundt om Frederik og kigger på, at han træner, så har jeg det sådan lidt blandet med det. På en måde, så er jeg stolt over at sige, for jeg ved godt, at han går op, fordi de står og kigger på ham et eller andet sted. Jeg skal bare tage kontra hele tiden. Bare kontra. Og samtidig så tænker jeg også, ja okay, altså nu håber jeg ikke, at det gør sådan, at de så ikke tør møde ham senere i dag, fordi nu er vi kørt så langt, som vi skal have en gang. Tommy, ja. Jeg har det da altid før at trække sammen med en hvide stoppebær. I mellemtiden har mor Susanne haft andet at tænke på, for den endelige kampliste er lige på trapperne. Maybe us. Og der er selvfølgelig spænding omkring Frederiks modstandere. To kampe. Det er
Så det bliver 2 kampe, Frederik. Ja. Semifinal, finale. Ja. Kamp 12 og kamp 15. Ja. Okay. Er du klar så? Yes. Nervøs? Må jeg gerne tage beskyttet næser? Ja, er du nervøs i dag? Ja. Det betyder rigtig meget for mig, hvis jeg vinder, hvis jeg vinder min nummer 80 guldmedalje. Det er et rundt tal, og jeg vil altid gerne vinde en rundt tal. Nu er der kun tilbage at vente på, at det bliver Frederiks tur til at komme i ringen. Og ikke mindst til at se, om han kan leve op til sit rygte. Altså, jeg har det sådan, nok mere end han har, at et eller andet sted, så frygter jeg nok lidt den dag, han går hen og taber. Fordi så står jeg og skal være den, der ligesom samler ham op igen. Og så jeg har altid den der kilder i maven. Til hvis det dag, det ikke er på grund. Sidste gang, rigtig godt der. I Køln er det blevet tid til Frederiks anden kamp. Din modstander har altså noget bange ud i dag, hva'? Og det er ikke uden grund. For Frederik klarede nemlig sin første kamp i en enkelt runde og vandt overlegent 14-1. Men selvom Frederiks finale modstander ikke ligefrem ligner en, der ser frem til mødet, ved Frederik godt, at intet er afgjort endnu. Nu, der var nogle tyske piger, der lige spurgte mig, om de, hvad hedder det, du ville have taget et billede med dem. Hvad sætter du med kamp? Ja, men det er fordi, at, hvad hedder det, det ville godt have lavet, at søsteren har taget billede med sidste år. Jamen, jeg vil gerne få sådan en kamp. Okay, så venter vi tilbage. Jeg er aldrig irriteret, når der kommer nogen, men jeg siger, I skal vente, Bruna. Nu har jeg min kamp. I kan sidde og nyde den, men I skal have billedet. I kan få billeder bagefter. God energi. Hej. Stærke ben. Lige nu, der kan jeg godt mærke, inden under træningsstrakken, der dunker i hjertet sådan lidt, at nu er jeg også ved at blive nervøs. Og jeg prøver så vidt muligt at skjule det helt for ham, fordi at hvad hedder det, han, hvis han snakker for meget med mig, så kan han mærke det. Frederik, held og lykke. Jeg ved, hvis han går hen og taber i dag, så vil han blive helt hysterisk. Har du lavet programmer? Ja. Jeg rettet lidt i det. Jeg så godt, du lavede noget af det nu. Jeg tror, at hvis vi bare cutter det lidt ned, at de får sig til opvarmningen der, ikke? Og så få lavet lidt tyndt hvidt. Nice. Kan du lide om morgen til så? Ja. I Skovlunde har den 9-årige taekwondo-atlet Frederik netop overstået den daglige morgentræning. Yes. Klokken er 7, og han skal snart i skole, men inden morgenmaden skal vægten lige tjekkes. Det er Frederiks vægt, der afgør, hvilken klasse han skal kæmpe i. Derfor er det vigtigt for mor Susanne, at den ligger lige på grænsen til de 27 kilo, der adskiller ham fra en tungere vægtklasse. 26-9. Det er fint. Du skal bare under 27. Det er lige fra grænsen til at 8. Hvad? Det er lige fra grænsen til at 8. Ja. Skal vi lave noget morgenmad til dig? Ja. Mor Susanne hjælper som altid med til, at Frederik holder fokus på kampsporten. Og det er altafgørende, hvis man i så tidlig alder skal præstere på topplan. Frederik får protein-shake til morgenmad, og det er der helt sikkert nogen, der synes nok er meget mærkeligt. Jeg ser det som en ganske naturlig ting af hans sunde kost. En protein-shake er der mange af topatleter, som indtager både som mellemmåltid og som morgenmad, og er en rigtig god måde at starte dagen på. Så er det snart skoletid. Ja. For os ville det være meget unaturligt at servere chocopops. Vi skal styre på, at du stadigvæk, når du træner så meget nu her, om du skal have mere mad, eller hvordan det ser ud, ikke? Ja, så meget. Nej, men det er vigtigt stadigvæk, at din krop også får energien til det, ikke? Frederik, han er en lille kontrolfreak, og det passer perfekt ind til den verden, han lever i nu. Fordi at, det kan ikke være anderledes. Er du klar? Yes. Ready for school? Det er spændende nok, Frederik, at se, om der er noget mad, du også kan lide. Og ellers har du dit eget, hvis der ikke er noget sundt. Ja. Nå, nu må vi se. Ja. Ses, jeg henter dig efter frokost, ikke? Ja. Husk at være klar til tiden. I Skovlunde er Frederik netop mødt i skole. I dag er der fællesspisning, og taekwondo-kæmperen, der allerede har været igennem sit strenge morgentræningsprogram, kan de næste timer holde fri fra sporten sammen med vennerne. Hent det, der skal varmes. Her er det der kreds. Nå ja, det var det for noget. Prøv lige at sætte det op. Hvad består det af? Chili. Rigtig chili. Hvidkål. Ved du hvad, det tror du, det grønne er? Det grønne, det der? Mm. Det her? Mm. Tror du det? Tak. Tror du det? Ja, er det noget, du godt kan lide? Ja, det er noget, jeg godt kan lide. Det skal ikke varmes? Nej, det er sådan noget, det skal ikke varmes. Sæt dog på bord så.
Klasselokalet buner af pizzasnegle, lasagne, pølsehorn, spare ribs, kyllingelår og koreansk kogt kål med chili. Hvor mange vil gerne have ribenesolesaft? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den her er ikke light. Der er ikke noget af det, der er light, så du drikker bare vand. Selvom skolen er et frikvarter for sporten, så har Frederik konstant taekwondoen og den disciplinære livsstil i baghovedet. Jeg tror faktisk, der er nogen, som der sidder og tænker, hvad er det for noget, han laver. Men jeg tænker bare, det er usundt skinnet, og det er ikke meget, der bliver typisk, hvis jeg spiser det. Da han gik i 0. klasse, kan jeg huske, vi var til skole hjemsamtale, og der skrev de, er ekstremt fokuseret på mad. Og det var selvfølgelig sådan lidt underligt at få i hovedet, og lærerne synes også, at det var for ekstremt, da han sad og fortalte, hvor mange kalorier der var i en flødebolle, når det blev delt ud til fødselsdag. Der kunne jeg selvfølgelig godt se, og jeg krummede måske også lidt til at tænke, det var måske ingen grund til, at han gik ned og spredte i 0. B dengang. Men det viser også, at han selv tager ansvar for sin diætplan og for sin karriere og for sine mål, så jeg synes kun, det er rigtig cool. Jeg vil altid bakke mig op omkring det. Hvis jeg kan blive fristet til det is, jeg bliver aldrig fristet til sådan noget af. I skolerne er det maddag i taekwondo-kæmperen Frederiks klasse. Og mens Frederik tæller kalorier, hygger mor Susanne sig derhjemme. Jeg ved jo også godt, når der sidder sådan en hel klasse, de alle sammen bare kaster sig over det, og hvad hedder det, og læreren står der, ikke, og der er kage på bordet, men nu må vi se jo. Jamen, det er i orden. Vi snakkes. Ja, hej hej. Med en søn, der konstant lever efter en diæt, er chokoladekugler og cola langt fra hverdagskost. Når Frederik ikke er hjemme, så kan man godt stjæle sig til en lille portion. Jeg var aldrig på at spise det foran ham, så det ville være super tarveligt. Og jeg ville også blive ret skuffet, hvis jeg så, at det var, at jeg sad og spiste. Men det er ikke ligefrem den dårlige samvittighed, der plager Frederiks mor Susanne. Nu er det jo Frederiks drøm at skulle til OL, og hvad hedder det, og det vil jeg jo gerne støtte ham i. Men Frederik har også sådan en eller anden idé om, at vi er fælles om det her projekt, på samme måde, at jeg må lide på samme måde som ham. Så lige nu, mens han sidder og tykker sig gennem sin salat med kylling, så sidder jeg og spiser chokopops og drikker Pepsi Max. Det er måske ikke helt fair, men hvad han ikke ved, han ikke ved. I Skovlunde står taekwondo-talentets mor Susanne klar uden for Rosenlundskolen. Hej. Frederiks skoledag er slut, men han er langt fra fri, for han skal straks videre til møde med sin diætist. Hey Frederik. Hej. Hej, velkommen til. Tak. Hej Susanne. Hej. Hvordan står det til? Det går godt. Perfekt. Dine resultater, de taler for sig selv. Du er verdensklasse atlet. Men det skulle du også gerne kunne blive ved med at være. Altså kunne lave bedst mulige resultater. Og blive længst mulig tid på toppen. Ja. Det, der springer allermest i øjnene, når jeg kigger på Frederiks kost lige nu, ja, det er, at jeg kunne godt tænke mig, at du fik nogle flere grøntsager. Ja. Og at I begyndte at tænke på at få noget mere fedt i kosten. Selvfølgelig kan det godt virke ekstremt på folk, at Frederik på 9 år skal ud og have lagt en kostplan, og at han skal holde en bestemt vægt. Men man når ikke til tops, hvis ikke at kosten også er med indover. Men at Frederik som verdensklasseatlet presser sin krop til det yderste, er ikke uden bekymringer for hans mor Susanne. Det eneste, jeg har sådan lidt, altså, det jeg synes, det er de der børn, der falder om hele tiden. Vi har lige haft en i klubben, der på 12 år fik hjertestop. Er det rigtigt? Ja, ja. Og det er bare okay. Men det er klart, at det sætter tingene i relief, når en 12-årig dreng lige pludselig falder op, der ellers normalt er fysisk aktiv og frisk, og der ikke var nogen forvarsler. Og jeg synes, man ser mere og mere inden for sportens verden, at der er nogle pludselige dødsfald på unge atleter. Rigtig mange atleter er for presset, fordi ja, de i forhold til den træningsmængde, de har, så når de ikke kan regenerere ordentligt. Frederik, du er ung, så du kommer jo i seng før 22, men for voksne, ja, altså mellem 22 og 02, det er der, hvor kroppen producerer 90% af regenerationen. Så kommer man først i seng midnat, ja, så får man kun halvt så meget regeneration, altså restitution,
end man ellers ville få. Så det er altså vigtigt. Og stille og roligt bliver kroppen bare nedbrudt mere og mere, og så pludselig så har man en altså, hjertetilfælde. Men du skulle meget gerne, altså, også om 20 år, du er 9 år gammel, og du vil gerne til OL både hvornår? 20, 24, 28, 32. Ja, hvis du vil med i 32, så er det måske en meget god idé at få noget søvn også med en din træningsplads. Nå ja, men nu tager jeg den sidste, ikke? Hvis du skal med i 32 også. Ja, det er vigtigt at få noget søvn, så den krop også restituerer. Det er svært, fordi man kan jo ikke, altså ens barns liv betyder jo alt. Men Frederiks liv er også taekwondo, og Frederiks liv er at nå det her mål. Hvis jeg tog det væk fra ham, og tog det her træning væk fra ham, så ville han bryde græden sammen. Vi ses, Frederik. Ja. Er det rigtig godt? Jeg føler ikke, at jeg stjæler Frederiks barndom, fordi det er Frederiks valg, og det er hans drive og motivation, der gør det. Men jeg føler, at jeg er med til, sammen med ham, at bestemme, hvordan hans barndom skal være. Ikke? Og der er jo mange, der siger, ja, men hvad så nu, og nu har han barnestjerne, og han er sikkert verdens bedste taekwondo-dreng, men hvad så om 5 år, så gider han måske ikke mere. Og når folk siger det, så tænker jeg bare, ja, men der er ikke noget andet barn, jeg kender til, der har rejst så meget som ham, der har vundet så mange medaljer som ham, der har haft så mange fede oplevelser, og det har givet ham nogle ting, som du ikke kan tage frem igen.